Hej, jeg hedder Mik. Der er nogen, som der kender mig som Cutfather også. Og jeg vil gerne fortælle lidt om min Eve-højtaler, som jeg har fået her for nylig sat op i studiet. Og de lyder monster fedt. Jeg har valgt Eve-højtalerne, fordi at, jeg synes, de lyder rigtig fedt. Jeg synes, det er en utrolig klar lyd. God definition, både på top og bund. Specielt til det musik, jeg sidder og arbejder med, som der er popmusik, der synes jeg bare... Altså, der er klarhed gennem mixer, man kan se, hvor tingene ligesom står henne. Og nu har jeg en sub med på det sæt, som jeg har stående, og så er der altså knald på bassen, og det, der er behov for til den type musik, jeg sidder og arbejder med. Jeg tror, musik kan jo lyde på mange forskellige måder, men jeg tror egentlig, det er en rigtig god højtaler til rigtig mange forskellige ting. Altså, om det er rock, pop, punk, whatever man sidder og arbejder med, hvis det er noget, man arbejder med professionelt, så synes jeg i hvert fald, de virker som om, de giver et klart, og et nuanceret billede af lyden på den måde, som man sidder og arbejder på. Jeg har i mit setup fire forskellige sæt højtalere, og det er jo nogle super gode mærker. Altså, jeg har Yamaha NS10, nogle Genelecs og nogle Dynaudio. Og jeg synes, de står sådan nok som de mest klare af dem og de mest gennemsigtige af dem. Alle sammen har selvfølgelig deres styrker, men jeg ender faktisk det meste af tiden på Eve-højtaleren.